Kameraet, det kører. Ja, tak. Jeg kan tage jer jo i Legoland. Hvornår kan I være her? Om en halv time. Jamen, så er klokken jo. Øj! Ja, fedt. Tak. I dag der er vi ved at skyde en helt ny julefilm, som man kan se på vores sociale medier, blandt andet Facebook. Og den her julefilm den handler om vores nyheder i år, nemlig at vi har åbent til jul i Legoland fra den 26. november til den 31. Jamen, prøv. Er du klar, Claus? Ja. Er der nogen, der kan huske noget? Hvorfor er jeg her? Hvad skulle komme ind, Claus? Ja. Du er klar, Claus? Yes. Ja, og værsgo. Ja, hallo. Er det 1-2? Det er julemanden. Filmen kommer til at handle om julemanden, der flyver ind i vores store duplotræ. Og det bliver han jo helt overrasket over, fordi det her juletræ plejer ikke at være her. Så derfor ringer han jo til 112, fordi nu sidder han fast, og hvordan kommer han væk herfra igen? Vi er klar. Og så er der jo alt det her med, at det her det er jo et kæmpestort lagerrum i virkeligheden. Så da vi kom herind, jamen, så er der en masse paller med alle mulige legoklodser i papkasser, der så skulle flyttes rundt for, at man kunne komme til at sætte op. Og det har vi heldigvis rigtig mange gode medarbejdere, der sådan hjælper os med de her ting, når vi nu laver nogle af de her sjove idéer. Det, som jeg synes bliver rigtig magisk ved vores jul i Legoland, det er blandt andet, at vi har rigtig mange flotte lys rundt omkring i parken, som faktisk er endnu vildere, end man kan opleve til Halloween. Og så har vi som sagt vores kæmpestore Lego Duplo juletræ, som er 10 meter højt, som jo er helt fantastisk, helt nyt juletræ, der kommer til at være her hos os. Og så er der også, at man kan møde julemanden, og man kan komme ud og stå på skøjter på vores skøjtebane, og så opleve generelt hele den her julestemning, der er med juleboder og lys og græn og juletræ. Det plejer ikke at stå der. Det må være noget helt nyt. Det prøver lige mere. Ja. Ja, tak. Og værsgo. Ja, hallo. Er det 1-2? Det er julemanden. Vi har lige lidt af en emergency her. Det blå klæde, som man kan se bagved, det er egentlig et lærred, sådan at alt det, vi skyder nu, men der kan vi faktisk sætte en baggrund ind på. Normalt så har man noget, der hedder en green screen, altså et grønt lærred i virkeligheden, men vores juletræ er jo grønt, så hvis vi putter det ind på en green screen, så vil det faktisk forsvinde, når vi nu klipper det sammen. Så det, der kommer til at ske, det er, at vores kreative bureau, de faktisk tager alle de her optagelser, så går de tilbage i deres klipperum og får klippet filmen sammen. Sådan at juletræet kommer til at stå der med en rigtig flot baggrund. Så det er det, der skal ske. Den film, vi vil optage i dag, den vil man kunne se fra midten af november. Så inde på vores Facebook-side kan man gå ind og kigge, hvis man er lidt interesseret i at se, hvordan er det, den her film kommer til at se ud. Over øret herovre. Nej, det er godt. Det ser altså lidt træls ud. Kigger på mig, skal jeg? Der. Vi er klar. Vi gør klar til optagelse. Og prøv energi, og så gør det lidt hurtigere. Og sådan, du ved. Det er halvt, og er nødt. Trafikuheld. Nej, ikke uheld. Ikke trafikuheld. Uheld. Jamen, det må vi gerne. Vi kan lave op. Ja. Vi er klar. Ja, hallo. Og værsgo.